Der er en død mand. Jeg ved ikke. Jeg skulle ned i kælderen, så er han død. Du skal se det. Jeg ved ikke, hvordan det skete. Jeg kom herned. Jeg så, han lå der. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre. Bare rolig. Måske er det selvmord. Hvorfor har du blod på hånden? Hvad har du lavet? Det er ikke noget. Bare tage et sted over i. Jamen, jeg forstår ikke. Hvordan kan det være, at du har blod? Kom bare ud for en udlykke, inden jeg kom herhen.